Til at komme ind til Frederiksberg. Bente, den nydelige dame her, og så vores lille hund, Mikkel. I der ser Facebook, hvor mange ser med på om lørdagen på Facebook? Det er der mange af, der gør. Så I kender jo Mikkel. Han er altid med og sidder ved siden af mig, når vi starter. Det sker samtidig, når jeg kommer ud, og jeg kommer enet, og Bente og Mikkel ikke er med, så plejer jeg altid at få spørgsmålet, hvorfor er Mikkel ikke med? Det er ikke mange, der har spurgt efter, hvorfor ikke Bente er med. Bente og jeg, vi har bryllupsdag her til december. Så har vi været gift i 6 år. Og så Mikkel der. Ja, da vi fandt ud af, at det skulle være os, der var jeg jo sådan set glad for, at den havde sådan en lille hund. Og at der ikke fulgte 4-5 år. Ja. Hvorfor kom jeg så til at tænke på det? Jo, for jeg hørte om nogen, der skulle fejre sølvbrøllup her for ikke så længe siden. Og det er selvfølgelig lidt langt frem for os at tænke på sølvbrøllup. Det er 19 år frem. Så er vi 96 begge to. Men hvem ved? Men det her sølvbrøllupspar, de havde taget en beslutning, og det var, at de ville fejre deres sølvbrøllup. De var begge to meget travlt optaget, og det betød, at de kunne ikke komme afsted samme dag. Så manden, han var der afsted dagen før hustruen, og han kommer jo ned på hotellet, og det er klart, der er sket meget på sådan 25 år. Der var blandt andet installeret internet. Og som den her omsorgsfulde ægtemand han var, så ryger han jo over til computeren. Han vil sende en hilsen hjem til sin elskede hustru. Han kommer hjem efter at have bisat sin mand. Så hun tænker, nu skal jeg hen og se, om der er sendt nogle kondolencehilsener. Da hun åbner mailen, falder hun besvimet om. Børnene, de må hen og se, hvad der står på den første mail. Der står, til min elskede hustru, jeg er velankommet.